ret lige støtteben der foran. Det er godt at få løjet med. Sådan her. Hvis du begynder at miste et eller andet, eller føler, at du skal over, så hold op. Okay? Ja, hvis du mister kontrollen, så holder du selvfølgelig op. Er I klar? Klar? Jeg er klar. Skyd. Så holder jeg! Er det rumfejl, eller holdt du? Nej, det er fuldt, for der holdt op med at skyde. Nå, du holdt op. Okay. Det er ikke. Der er ikke noget i, eller hvad? Nej. Bare den her. Så får jeg nok til side. Du skal bare medgreb og så hive den, fordi den var tom nu. Sådan. Okay. Medgreb. Ja, der er 30 sekunder tilbage. Tjek kammeret. Ramte han noget? Afladet kan være.